Hej alle sammen og velkommen til fra skrot til slot med Kame. De fleste af jer ved nok, hvad det betyder. Det betyder nemlig, at det er blevet tid til sidste afsnit. Og vi er 8 afsnit inden, kan passe vi 8. Og jeg vælger at stoppe serien allerede. Og jeg, ja, den har været anderledes i hår. Jeg har sagt, at det handler ikke om, vi skal nå fra skrot til slot. Jo, på en måde. Men i vores tilfælde er det ikke første division eller full champions eller noget. Det er mere bare en starterserie for folk i gang. Og så slutter vi ligesom, hvor vi slutter. Jeg tænker i dag. Nu kan vi se, nu vi ryger lige op i transferlisten, fordi jeg skulle have råd til, til den her SBC, som jeg skal have lavet. Det er en nøglekamp SBC. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor du får packs. Men det er bare lige så, vi ligesom har nogle packs. Så det jeg gør, det vil få solgt alle de her kort. Så får jeg lige præcis råd til den ene SBC, og så får vi åbnet den. Og det vil jeg gøre med livecam. Det tror jeg også, vi gjorde sidste år. Så vi har livecam på vores packs, og så forhåbentlig kan vi tjene sådan. Jeg tror, jeg mangler 5.000 coins eller sådan noget, så forhåbentlig kan vi så tjene det i den, og så gå ind og lave den næste SBC. Så den her episode, sidste episode, lukker af med nogle packs, får også lige nogle trøjer her, og vi skal selvfølgelig også have tilføjet kommentarer med stadions, trøjer, alt det der. Så det skal vi have klaret, men ja, sidste episode, jeg følte ikke rigtig, vi nåede videre. Jeg følte ikke rigtig, som sagt, det er svært at pakke noget sygt, eller gør et eller andet vildt med den her account, når vi ikke spiller så mange kampe, som vi gør. I kunne se, at vi fik rang 4. Så vi har lige præcis coins nok til SBC. Og det er ligesom det, jeg vil anbefale jer at gøre. Den her account, den her serie, har været med til at skulle guide jer til, hvordan I starter bedst ud. Men hvad det, hvis jeg siger det episode 8, og vi uploader cirka 1 om ugen, så er det vel fordi, vi sikrer 8 uger inde i FIFA. Jeg tænker efterhånden, folk har fået styr på deres hold, har fået styr på, hvordan man gør. Og markedet har for første gang nu ændret sig reelt set op mod Black Friday, som er den 23. november. Så jeg tænker, vi stopper et serien nu, og så finder jeg forhåbentlig på noget andet. Det bliver nok ikke med den her account, vores hold går for. Jeg tror, det faldt 5K, og så tog vi ned på sådan 85.000. Så ja, vi får solgt det ud. Lad os lige se, hvad vi selvfølgelig får. Vi har den her Inter Barcelona SPC, som vi starter med. Og så får vi åbnet den pakke, vi får der, og så går vi så ind og åbner en ny bagefter. Men ja, fordi det ligesom er sidste episode, og det er packs, så lad os fyre noget live reaktion på, og så tænker jeg, at vi tager nogle kampe bagefter, hvor vi så kan snakke om, hvad der muligvis skal ske i fremtiden på kanalen, eller for den her erstatning til den her serie, eller hvad vi nu finder på. Men i hvert fald, lad os hoppe ind og få åbnet den her pakke. Godt, så er SBC'en lavet. Prøv at se op i hjørnet. Vi har 239.000 coins tilbage. Det er simpelthen for dumt. Og hvis vi lige kører hen der, UEFA nøglekampe. Barcelona ind, der klarede, men vi fik altså som sagt ikke klaret den anden. Men vi har lige præcis nok råd til den her, og lad os få for den her indsendt, vi lige kører over her. Og jeg har lige præcis ikke råd til den anden, men vi burde få råd efter at have åbnet den her SPC. I kan se, der er stjernespiller guldpakke, 45k pak. Jeg er spændt på, hvad vi får, forventer sådan set ikke det store, men lad os trykke, og lad os se, hvad det bliver. Oj, få en walkout. Det er faktisk anden gang i træk, jeg får sådan en 45k pak i år. Hvad? Nej, vent, næste. Det er prime. Nej. Hvad sker der? Jeg tror ikke, mit hjerte skal bange så hurtigt. Det er ikke sundt. Hvad sker der? Det er jeg ikke klar på. Nej. Det gør jeg ikke. Icon 92. Italien, vi skal virkelig. Hvorfor købte vi ikke den nye trøje inden? Hvorfor er det, jeg sidder og køber mig om sådan noget? Jeg har gåsehud. Seriøst, jeg har en lang ærme trøje på, og jeg sidder og får gåsehud. Oh my god, det er sygt. Nej. Min første icon i FIFA 19, eller hvad end, hvilket univers vi er i. Nej. Ja, det var jeg ikke mentalt klar på. Jeg sidder og jeg ser der walkout, og så. Åh, det er min anden walkout i en 45k pakke i træk, fordi jeg åbner ind i den anden dag. Og ja. Nej, jeg missede flæren. Det har været en hvid cirkel, så. Hvorfor så jeg ikke det? Jeg kan jo godt se, den er hvid. Oh my god. Ej, så I vidste, det var en icon før mig. Oh my god. Det er det vildeste. En icon i FIFA. Nej. Suarez. Hvad der sker? Hvad er det, der sker? Det er den bedste pakke nogensinde. Prøv at se mine kuldegysninger. Åh, hvor er det vildt. Nej.
Oh nej, nej, det er ikke min main account. Det er ikke min main account. Det er ikke min nej, nej, nej. Hvad er det der sker? Hvad er det der sker? I kan jo se, det er legit. What? Oh my god, hvor er det vildt. Jeg ved godt, det ikke er min main account, men jeg er i chok. Jeg er i chok. Intet menneske fortjener, okay, det lyder dumt at sige, at ikke nogen fortjener at gå igennem den følelse, jeg har lige nu. Men jeg tror ikke, det er sundt, at mit hjerte banker så hurtigt. Jeg har det varmt, men jeg har kuldegysninger over det hele. Det er prime. Det er 92. Nej, hvad er det, der sker? Og det er 91, Luis Suarez. Oh my god, hvad har han i færdighed? Han har sådan 94 afslutning. Hvad? Det er jo... Jeg tør slet ikke tænke på, hvad næste han går for. Det værste er, at Suarez går... Nej, Suarez går ikke for mere. Jeg ved ikke, hvor meget Suarez går for. Oh my god, hvad er det, der sker? Er det slemt? Jeg har sådan den der irritation over det ikke i min main account. Jeg har lige sagt, at det her er det sidste episode. Jeg tror, nu købet jeg også noget at sige, at vi ikke kunne udvikle videre på den her account, fordi vi aldrig rigtig pækkede noget sygt. Flot. What? Jeg har ikke haft kuldegysninger sådan siden Aubameyangs scoring mod Leicester. Det er så også kun 2 uger siden, men alligevel. Oh my god, og det er kun fordi det er sidste episode, jeg har came på. Ellers så havde der ikke været came på. Hvor det er vildt at tænke på. Det er den bedste, det er den bedste 45k-pakke nogensinde. Altså ikke værdimæssigt, men hvem har nogensinde fået en 92 icon og en 91 rated spiller? Tør jeg kigge på, hvad næste går for? Nu skal jeg trykke på det helt rigtige. Sådan, transfermarkedet. Okay, jeg ved, I må ikke gøre sådan noget. Okay, nu bliver vi sendt tilbage. Jeg ved ikke, hvad det betyder, så længe vi stadig har spillerne, når vi kommer ind igen. Ellers så er der en hos IA, der får et på hovedet, det er helt sikkert. Kom nu. Oh, jeg ved godt, der ikke var noget at være nervøs for, men der ligger vel for... Jeg skal ikke begynde at sige, at 1 eller 2 millioner coins, fordi næste går sikkert ikke for noget, men alligevel. Der ligger ret mange coins her, så de skulle ikke bare forsvinde ud af ingenting. Kan jeg trække det tilbage med det sidste episode? Det kunne være, at jeg skulle have haft cam på noget før. Nej, okay. Nu prøver vi at tjekke, hvad næste han går for. Ej, går hans price range kun op til 1,3? Så han går for hvad? Han går ikke for specielt meget. Samle en pris. Okay. Ej, jeg ved ikke, havde jeg håbet på mere? Det havde jeg nok. 735 bud. Hvad? 810 laveste? Ej, det... Okay, jeg vil indrømme, at jeg sad og tænkte, okay, han er nok over 1 million, men det er nok på grund af, at jeg sad også 92, men jeg kan da godt se på kortet, hvis du har 72 i hurtighed, så vil det jo nærmest hellere have været rende på dit hold. Men puh, han er stadigvæk 750-780.000 eller sådan noget. Og hvad med dig, Louis, manden? Han er under 400, men over 372, okay. Så hvad, 780 og 380.000? Det er vist mere end godkendt. Nej, hvor er det galt. 1 million likes, og jeg trykker kryds nu. Jeg mener, jeg er 2. Det er det samme. Slap af, jeg gør det ikke. For 1 million likes? Nej. Transferliste med de to. Ja, selvfølgelig med dem alle sammen. Der var underkøbet også en Alonso. Jeg havde næsten været tilfreds med en Alonso alene. Og i stedet for, så får jeg det der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror, jeg har forstået, at jeg er tom for ord. Men det er jeg også. Suarez alene går for 3 gange så meget som den bedste spiller, jeg har pakket værdimæssigt på min egen account. Og han ligger i samme pakke som Nesta, som går for... Ikke, jo, han går for dobbelt så meget som Suarez. Det giver ingen mening. Og det syge er jo, hvis vi vil udskifte Rodrigo med Suarez, så kan vi gøre det. Så det tænker jeg, vi gør. Lad os bare sige, jeg havde ikke forventet, at serien skulle slutte af med et hold til over 1 million coins. Det er så en million coins fordelt utroligt dårligt, det er en anden side af sagen. Men ja, jeg har ligesom sagt, det er sidste episode, og jeg føler ikke, jeg kan komme meget længere. Jeg ved godt, det lyder helt dumt nu, fordi nu kan jeg sikkert godt nå nogle resultater og få guld og sådan noget, få gems. Men jeg kommer simpelthen ikke til at spille på den her account, selvom der ligger så mange coins, fordi det har jeg ikke tid til med min main account ved siden af. Men ja, jeg tænker, det jeg gør nu, det er at stoppe min optagelse. Lige få en pause, lige få pulsen ned, lige få, ja... kuldegysningerne væk. Så spiller vi nogle Division Rivals kampe med det her hold. Jeg ved godt, det er dumt. Deres pris falder måske, hvis de ikke er fresh. Hvis der for eksempel står, han har spillet 2-3 kampe eller sådan noget. Og det samme med næste. Men det er lige meget. Det skal prøves. Og så har vi derefter en account med 1 million coins, som vi skal finde ud af, hvad vi skal bruge til i fremtiden. En ny serie, et eller andet. Det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Jeg er stadigvæk helt chok. Så ja, jeg får spillet nogle kampe. Og så, så ses vi vel på den anden side. Og så er vi tilbage til, ikke mindst bare tilbage sådan generelt. Jeg har fået mulighed for at sove på det, der skete. For mig var det i går, for jeg var der sådan 1 minut siden. Puha, det er stadig svært at opfatte, hvad der skete. Jeg er irriteret over, at jeg aldrig nåede at se den der icon flere. Nu har jeg så set meget af det, der redigerer det igennem og sådan noget. Så nu har jeg set cirklen rundt om, og det ser sygt fedt ud.
Og de der kuldegysninger kommer igen tilbage bare ved tanken om, hvad det var, der skete i går. Inden vi sådan hopper ind i gameplay og snakker, hvad der skal ske fremtidsmæssigt. Sidste episode, det skal vi ikke glemme, jeg spurgte jer, og I har hjulpet den her serie så meget. Eller kommentere, når I ser, I skal kommentere noget bestemt, I får vildt. Og der var masser af kommentarer med logo, som endte med at blive Leicester. Stadion, der var rigtig, rigtig mange, der sagde Anfield. Der var også en del på Old Trafford, men der var flertal på Anfield. Og trøjerne, det var hashtag United, og så var der nogle PSG's udebane. Og fedt valg, de var ganske fede. Der var selvfølgelig også rigtig mange af de klassiske FCK, Brøndby og sådan noget. Men jeg sagde bare, at jeg kommer ikke til at tage nogle danske klubber, for jeg vil ikke sådan rigtig pisse nogen af, hvis det ikke er mening. Så det fik vi klaret, og så hoppede vi altså ind i en kamp med Suárez og Nesta på vores Road to Glory hold. Lidt vildt at tænke på. Men skud til alle, der har kommenteret, skud til alle, der har liket, skud til alle, der har set serien, der er soppet under hele den her rejse, vi har været igennem. Vi begynder at stille og roligt nærme os det magiske tal, der hedder 50.000. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre inden nytår. Man har lov at håbe, men det bliver allersidste episode af For Skråt til Slot. Og jeg håber, I har nydt serien. Jeg håber, I har fået hjælp til, hvordan I selv skal gøre i de forskellige situationer, når I har lige præcis nok coins til NSPC, er det så værd at lave den i de fleste tilfælde. Ja, i mit tilfælde, så har det aldrig været mere værd at lave en NSPC, som jeg gjorde i går. Og jeg kom i tanke om, jeg glemte at lave den anden NSPC. Der var en 45k pakke til, og 3 Champions League kort. Og jeg havde den købt de fleste af spillerne. Jeg manglede bare 3 Ajax-spillere. Det er virkelig, virkelig udtur at glemme den anden NSPC, for den er udløbet nu. Men det kom, jeg havde travlt med at glemme at trække vejret, og ikke forstå, hvordan jeg kunne pakke den pack, jeg kunne. Så vi har nu over 1 million coins stående på en konto, jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal bruge til. Jeg er ret sikker på, at det er en konto, hvor jeg ikke kan tilføje FIFA points. Det har jeg aldrig kunne, fordi det, jeg tror, jeg satte den til at være fra New Zealand, så jeg kunne få demoen en dag før, for sådan 4 år siden eller sådan noget. Ikke det smarte, det har gjort. Men sådan det. Så jeg kan ikke rigtig købe points på den account, så det er en konto med 1 million coins på. 1. Jeg kommer aldrig nogensinde til at overføre coins. Jeg er en del af EA's Game Changer program, og dermed på en måde en ansat for EA, så selvfølgelig kunne jeg ikke finde på at overføre coins og bryde nogen form for regler. Og så 2. Jeg stopper jo den her serie, og så har jeg sådan lidt, jeg vil jo gerne lave andre videoer ved siden af. Og det kan den her account måske hjælpe ud med. Skot billeder kunne man lave, når man har 1 million coins, så er det sådan ret mange coins, du kan bruge på hvad du vil. Points til packs kan den ikke bruges til. Jeg ved, hvad I tænker, det kan den ikke. For så, jeg gider simpelthen ikke købe pakker for coins. Det er ikke worth. Jeg har en anden konto, som hvis både hedder points til packs i PSN, det kan jeg ret godt lide, og så kan jeg tilføje points på den. Så den vil jeg hellere bruge til points til packs, hvis det er. Ellers, så kom med forslag. Hvis I har noget, hvor jeg tænker, hvis jeg bare havde en konto med 1 million coins, og jeg var YouTuber, så havde jeg gjort dit og dat. Fordi jeg er lidt lost, hvad man skal gøre med den. Skotbiller er sådan det eneste, hvor jeg sådan rigtig kan tænke, wow. Men ja, hvorfor er det, jeg stopper en serie? Jeg har endelig fået slottet, hvis man kan sætte det i perspektiv. Eller noget. Jeg har endelig fået gået for skrot hele starten, masser af bronzespillere, til nu slottet til hold med over 1 million coins. Og det er bare fordi, jeg ikke bruger den her account så meget. Det er ikke en main account for mig. Havde det været en main account, så havde jeg været fuldstændig blown away. Men som sagt, jeg har en main account ved siden af, hvor jeg også køber FIFA points, så jeg kan lave SBC, som jeg kan underholde jer med. Og det kommer jeg ikke rigtig til at kunne gøre på den her, når man ikke kan tilføje points, fordi på et eller andet tidspunkt, så løber coinsene ud. Så det er det. Vi slutter os af med at vinde vores 2 sidste kampe med holdet. Så er det så god. Næste, han er faktisk ikke speci- han er ikke nogen Varane, i hvert fald. Så skud til ham, der vil jeg købe ham. Jeg ved ikke, hvornår jeg lister ham. Jeg skal lige have fat i nogle trader og finde ud af, hvornår det er bedst at sælge så dyre spillere. Ja, jeg tænker lidt, det sådan skulle have været, da jeg pakkede dem. Men det ved jeg ikke noget om. I hvert fald, det bliver afsluttet på Skråt Slot. Hvis I kunne lide hele den her serie, må I meget gerne smide et like på den. Som selvfølgelig kommenterer, hvis der er noget, du vil se i stedet for. Og hvis du har set en bedre pakke i FIFA 19, så må du meget gerne kommentere den, for det har jeg ikke. Jeg har set folk pakke de der R9 og hullet og sådan noget, men jeg har ikke set den pakke en Icon on 90+, og det var så 91, og Prime Icon i samme pakke. Har jeg fået den bedste pakke i hele FIFA 19? Indtil det modsatte er bevist, så tager jeg den titel. Ja,
Det var alt for den her serie, video, kunne lide den, smid like, ny, subscribe, og så ses vi næste gang. Tak for støtten på den her serie.